Så kommer der lige en lille update her. Der skulle faktisk have været flere, men i form af, at der sker en masse ting lige nu, så er jeg nødt til lige at prioritere lidt kortere videoer, fordi jeg har faktisk lavet noget, som omhandler, hvordan forløbet er gået her med at gøre sig klar, for jeg har lavet en masse ting på bilen, og lidt forskellige ting, også på min motorcykel. Det er blevet hundset lidt igennem, men så er der nogle ting, som jeg kan ikke vise videoerne lige nu, i og med, at jeg gerne vil få nogle ting på plads, og det synes jeg faktisk, det er ret interessant. Det kan jeg nok glæde jer til at få at vide, men jeg kan ikke sige det lige nu, som det ser ud. Udover det, så er vi jo så småt begyndt, som man kan se, er der blevet lagt opslag op med klargøring, og det her, jeg er i gang med at gøre det rent, og støvsuge bilen og det hele, så vi er klar til at komme afsted til Spanien. Jeg kører på fredag, så hold jer opdateret. Jeg laver både jeg laver dagbogsvideoer som udgangspunkt, og så kommer der selvfølgelig også nogle shorts-videoer og noget forskelligt, hvis jeg får muligheden for det, og tingene de passer sammen. Så hold jer opdateret, og så ses vi da bare. God aften.